Vi har en hel masse forskellige merchandise, så jeg vil våge at påstå, at der helt sikkert er noget for dig. Der er link i beskrivelsen. Der er en kiste, og i den kiste er der en cursed crystal. Og som nogen af jer ved, betyder cursed for hekset. Er jeg sikker på, at jeg har lyst til at tage en forhekset krystal i min inventory? Vi gør det alligevel. Hvad er det værste? Hvorfor er min hånd... Hvorfor er min hånd den her farve? Hvorfor hopper jeg unaturligt højt? Hvorfor... Hvorfor ligner jeg en... bør? mand? Hvad er det her? Ej, det er selvfølgelig The Warden. Hvorfor? Okay, så den her kryds... Hvad hvis jeg kaster den? Så bliver det til mig selv, og så samler den op igen. Så bliver det til The Warden. Okay, så hvis jeg bare har den her i min inventory, så er jeg Warden. Hvad kan The Warden, udover at, ud over at være meget kæmpestor? Okay, lad os prøve at tage noget træ. Åh! Oh. Okay. Okay, jeg tror, jeg har fundet ud af en af tingene, han kan gøre. Han kan ødelægge et 3x3-område. Haha, <laughs> men jeg behøver faktisk ikke engang at ødelægge, øh, hvad hedder det, træet Prøv at se, leaves. hvis jeg ødelægger det her leaf her Bum, så ødelægger træet også, ødelægger leafen ved siden af Det er mega smart, det er mega smart Vi skal ikke bruge alle de her ting, her. Vi skal, det eneste vi faktisk kan bruge, det er træet, og det har vi nu Så hvis jeg skal have sten Jeg kan ikke komme ned og få, jeg kan ikke få sten Okay, jeg, det er jo en joke, jeg skal ikke have sten Jeg er stok, jeg er, stok, okay, jeg er oppe Så lad os dræbe nogle dyr i stedet for Åh, oh, okay Okay, øh, one shot alligevel. <laughs> jeg one shot dem. Jeg one shoter alt. Kan jeg mine sten uden at mine sten, hvis jeg mener det her dirt over stenen. Åh, oh, så får jeg ikke sten. Okay, færdig nok. nok. så miner jeg bare det her. Så får jeg nemlig sten. Bum. 3 en tre område. Så skal der graves en tunnel. Okay, så man kan se, så ødelægger eller så går ens øh, pickaxes også hurtigere i stykker. Så vi kan da lige lave to stykker, Bare sådan så vi lige har lidt mere. Åh. Oh, hvad er det? Hallo? Wardens or merge with tools to become more to become powerful. Jeg fik den bare der minede en or, jeg minede kul, og så fik jeg den. Der, en mere. Nu er jeg to. Okay, hvad kan jeg bruge det til? Merge. Okay, vi, skal, vi, kan hvad hedder det kombinere dem med tools. Okay, vi tager en sten pickaxe. <gasps> Wardens pickaxe efficiency 5 unbreaking 3. Ha! <gasps> Stone pickaxe, gå med dig. Jeg har fået en Wardens pickaxe Åh oh! Wow Haha -ha! ha -ha! Ja tak Ja tak Kom så Nej hvor sindssygt Okay hvad har jeg nu fået nu, Jeg har også fået endnu en af dem der Vi skal bare mine så mange år som muligt Fordi så får vi de der Wardens år Og prøv at se Den her pickaxe kan faktisk også lidt hurtigt i stykker Det værker vi mine Prøv at se der, der, er en med der Come on Dem skal vi have mega mange af Det er jo for OP det her Det er lidt for OP Jeg siger ja tak Nej hvor godt Kan Warden svømme Ja, er sådan altså halv da. Vi laver en meget kæmpe trappe på vej ned. Det er, det, er, det er en wardens form for trappe. Når en warden bevæger sig ude i terrænet, så er det nogle lidt større... Okay, prøv at høre. Jeg tror ikke, at du har noget Okay, den døde ikke. Den døde ikke på et slag. Okay, okay. Men jeg skal lige prøve noget. Nu har vi fået 20 stykker iron. Hvad så, hvis jeg laver gear? Og så laver det ham... Her... Okay, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke gøre det med gear. Det er også fair nok, der står også kun med tools, så det giver mening. Men hvis jeg så gør sådan her, og så altså for eksempel laver en økse, jeg laver et, øh, en skovl, og jeg laver et svær. Jeg skal bare lige teste. I ved, jeg skal bare lige teste. Vi tager først sværet. Yep. Det bliver et yep. Sharpness 3. Looting 3. Åh, oh, looting 3. Ja tak. Okay, vi prøver også med skovlen. Uh, har vi flere? Vi har en der. Yep, warden skovl. Ja tak. Og så en økse selvfølgelig også. Yes, Warden's Axe. Vi er lige nu ret OP, vil jeg sige. Vi kan ikke dø. Eller det ved jeg ikke. Vi har, ikke rigtig noget, vi har faktisk ikke noget gear, så vi kan, det eneste, vi kan, det er at dø. Men vi kan ikke... Vi kan ikke ikke mine. Det ved jeg, Det giver ingen mening. For at være på den sikre side, så tænker jeg lige, at vi laver to ekstra pickaxes. Man kan aldrig være for sikker, og så er de også vildt gode, dem her. Så nu har vi tre af dem her. Og nu tror jeg, at alt er færdigt her. Så hvis jeg gør sådan her... Boop, så får vi lige alle vores ting. Det er altså smart. Det er virkelig smart, det her. Bum, sådan der. Og hvad skal vi jo så overhovedet nu? Jeg kan ikke engang se, at jeg har gear på. Nå, det er, vi så skal, ikke? det er, at vi skal ned under jorden. Jeg tror, at vi. Vi er på lag 11 lige nu, ikke? Jeg tror, at vi spiller nemlig 1,18, så vi kan. Yep, der er nemlig. Vi kan komme ned under lag 0. Så, Diamonds, I har bare dukket op. I har... Der er meget lapis. Det kan jeg ikke bruge til noget. Nej, den gik i stykker. Så har vi. Vi har endnu flere. Vi har nu flere, og så kan man også lave dem ud af sten. Altså, vi kan lave dem ud af stort set alle tools. Jeg tror også, vi kan lave dem ud af wood tools. Så det er lidt ligegyldigt. Vi skal kun bruge de der, og dem har vi 10 af. Så lige nu kan vi faktisk lave 10 ekstra pickaxes. Okay, det er godt lige at vide, at The Warden <guss> kan godt tage fall Han kan godt tage fall Ah! Okay, jeg skulle bare lige teste, og han kunne godt tage fall Det er jo måske lidt dumt det her. Okay, vi har stadig, vi har meget mad og sådan noget. Kan vi egentlig finde nogle diamonds her et sted? Prøv at se, hvad jeg har fundet her. Jeg har fundet diamonds. Kom her, diamonds. Og oh, der er flere dernede. Kom on, tre stykker og oh, yes Diamonds her Og oh, endnu flere diamonds Sådan ja, hvor mange har vi nu? 18 styks Vi kan næsten lave fuld diamond gear. Okay Jeg tror at vi er ved at være der nu Vi har 22 fuld diamond gear Har vi nu fået Og nu har jeg faktisk også lige fået noget flint her Så vi kan også lave os øh, En flint steel. Og så lad os lige prøve at dræbe dem her Okay Nevermind De dræber hinanden I fortsætter bare I fortsætter bare Så smutter jeg herned Ikke, ikke, ikke tænk på mig Nope. de hygger Jeg er videre. Okay creeper der er diamonds der. Jeg skal bruge dem. Hur? Uh! Yep. Okay. Yes. Den, den døde. Den døde ret hurtigt. Dem her samler vi lige op. Sådan der. Og oh, så skal vi egentlig finde en lag. Yes. Okay. Jeg tror at den her. De kan på en eller anden måde læse mine tanker. Jeg har ikke noget vand. Vent. Hvad sker der her? Hvorfor kan jeg højre med min skov? Okay. Kan du lige være så død? Okay. Jeg kan højre med min skov. Åh. Oh, Åh. Oh, Åh. Oh, okay. Okay. Hvad sker der her? Er der nogen, der kan forklare mig? Wow! Okay, yes! Kan jeg tage det her? Det kan jeg faktisk. Jeg kan få det der. Hvad er det? Wardens Block? Jeg kan få Wardens Block. Okay, det virker som noget, jeg gerne vil have. Jeg vil gerne lige have et par stykker af dem. Kan jeg lige få lidt? Vi tager dem her. Bum! Sådan der. 23 Wardens Blocks. Okay, det virker faktisk som noget, jeg godt vil have. Fordi, prøv at se, det går åbenbart sådan noget bounce noget. Kom on, ja, yeah, den bouncer. Kan jeg få zombier til at hoppe på den der? Ja, haha, jeg kan få zombier til at hoppe på den. Vent. Nej, var godt. Den der zombie kommer aldrig ud Du er stuck i en hoppeborg Okay, en spawner Hvis jeg nu... oh, der var et godt apple Jeg kom til at lide kist, men der var et godt appel Kom her til mig Godt apple Ja tak Vi har et godt apple her Okay, der er noget, der, mig Kan du være sød og stoppe? Og oh, jeg tænker, vi gør sådan der Jeg er i gang med at organisere min inventory Kan du være sød og respektere det bare en enkelt... Okay, vi skal ikke gå ned der Ah, jeg kom ud Hvordan ved du, at en warden har prøvet at bygge sig op for en cave? Det her er sket Ja. <laughs> Åh, det er så dumt ud, det der. Okay, vi er endelig oppe. Og der er endelig vand. Ah, Okay, dum idé. Dum Okay, godt nok. Hvordan gør vi det her på den bedste måde, uden at Warden han dør? Åh, oh, nej. Vent, får jeg obsidian, hvis jeg miner det der? Åh, oh, vent. Det er også en mulighed. Hvis jeg gør sådan her, ikke? Og så gør sådan her. Og så miner det her. Kan jeg overhovedet gøre det? Det kan jeg godt. Åh, oh, der er obsidian. Åh, det er obsidian. Åh, oh, det er godt. Det er godt. Hvad må du bare glemme alt det der? Jeg har nu 16 obsidian. Det er nok til at lave en portal til nether. Og oh, vent, kan jeg komme ind der? Kan jeg komme ind i den portal? Lad mig lige hurtigt, lad mig lige hurtigt få den der. okay. Kan jeg gå herind? Det kan jeg heldigvis. Prøv lige at se, hvad jeg har fundet. Haha. Et fortress. Så skal vi egentlig bare... Og oh, vi har vi har looting tre på den her. Kom her. Hvor er der blaze rods? Der er blazes. Der er derovre kan jeg ikke bruge til noget, okay, og jeg ser en, jeg ser en mand der, jeg ikke lige har lyst til at være venner med, så gør jeg lige sådan her, nope, du kan godt spare dig for al den tid, kom her, sådan, okay, hvor meget får vi for en, come on, N nej, okay, nu du er på den du er på et slag, øh, lad os lige så få på det, tre stykker på, for en, sådan der, og sådan der, seks stykker, okay, vi er næsten, vi er faktisk næsten klar til at smutte igen, okay, bum, og bum, og så har vi simpelthen 10, vi har 13, vi har 13 stykker, og ved du hvad, jeg behøver heller ikke at, øh, at finde picklings og trade med. Jeg skal bare finde en enderman. Okay, okay. Okay, vi bliver nødt til at den. Vi bliver nødt til at spise den. Jeg, hvad gør man dø? Det er der dum blaze. Okay, ved du hvad, Vi smutter langt væk fra den. Du, okay, jeg ved ikke, hvor jeg går hen. Jeg gør den her vej. Vi skal det her. Nogle af her her. Okay, vi fik spist den. Og hvor er et bedre sted at finde endermans? End i de her blå biomes her. Det er altså noget af det bedste at finde endermans. Og lad os lige prøve at se. Åh, oh, der er også et Bastion. Jeg skal ikke bruge dig til noget, Bastion. Jeg skal bruge Endermans. Wow, wow. Hvad så? Hvad, hvad, så? Ej, det bliver et nej. Det var lige lovligt tæt på, at jeg vil falde ned og dø i den lava. Okay, jeg synes lige nu, der er nogen, der er en eller anden form for gud, der lige skal slappe lidt af. Okay, hvad har jeg gjort? Hvad er det slemmeste, jeg har gjort? Jeg har dræbt en blaze eller to. Altså, jeg, jeg synes virkelig ikke, jeg har været ondt. Jeg har været ret god. Jeg synes, jeg skal nu, have, jeg er i gang med at faktisk have klaret spillet, som man normalt skal gøre det. Det kan godt en warden. Det kan da godt være Jeg ved ikke helt om Nej, nej, nej Jeg skulle bruge den Hej med dig Kan du lige være sød og dø hurtigt? Okay, okay Hvad sker der her? To styks Jeg havde forventet mere Jeg havde Jeg skulle først sige Jeg har forventet en lille smule mere Jeg har fået looting 3 Altså Come on Sådan 15 styks Og 13 blaze rods Og ikke mere mad Jeg skal lige teste Hvordan den her virker egentlig Okay Yep det havde jeg måske lidt forventet, men den her økse, den er også fin, kan man sige. Åh, oh, ja yeah, tak. Så har vi nu fundet Stronghold. Okay, kat, den er lidt. Er jeg for fed, eller hvad sker der? Sådan der. Nu har vi fundet Stronghold. Lad os egentlig bare smutte ned, og jeg har faktisk en lille plan. Jeg vil gerne teste noget. Uh, er vi klar? Jeg har 17 af dem her, og det er nemlig lige præcis det, jeg skal bruge. 17 af dem her. Jeg ved, okay, måske 17 er måske lige lovlig meget. Men den måde, jeg har tænkt mig at dræbe dragen på i dag, ikke? Det er, okay, vi skal måske lige have vandspanden nede. Det vil nok være en god idé. Den måde, jeg har tænkt mig at dræbe på, det er at bruge de her til at komme derop på lige Hvis jeg gør sådan her, ikke? Det er nemlig noget, jeg har ud, Hvis jeg gør sådan her, ikke? Og så gør sådan her. Så kommer jeg derop. Oh, wow, wow, wow. Ja. Yeah. Nej. Nej, nej, nej. Jeg skal ikke, jeg skal ikke dø. Okay, godt. Vi er levende. Vi er levende. Hvis jeg nu gør sådan her. Øh, blokerer den der. Okay, jeg skal en tættere på. Jeg skal en tættere på. Bum. Yes. Sådan der, ikke? Kan okay, jeg gør sådan her? Er vi klar? Er vi klar? Er vi klar? Okay, vi tager den. Vi tager den. Ja! Yeah! Ah! Og oh, den klarer vi ikke, den vi ikke. Vi er nødt til at snyde en lille smule. Vi gør sådan der. Og... Nej, vi kan ikke nå den. Nå, nå, ja, okay, vi er levende. Vi er stadig levende. Okay, det her det er for sindssygt. Det her det er lidt for sindssygt. Hvis jeg nu for eksempel... Uh, vi, kan prøve igen. Vi prøve, okay, der, der tager vi tilløb. Vi tager tilløb. Er vi klar? Uh, kan vi nå den? Kan vi, nå den? Kan vi nå den? Ah, det kunne vi ikke. Det kunne vi ikke. Okay, vi kunne ikke nå den. Jeg prøvede alt hvad kunne. Det kunne vi ikke. Okay, det her det er en lille smule farligt lige i øjeblikket. Kan du smut? Ah. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg laver lige nu. Laver jeg lige på kanten? Det kan man nok godt sige. Jeg tror faktisk ikke, hvis jeg gør sådan her, så tager jeg ikke fall damage. Hvis jeg gør sådan her. nop, så tager jeg ikke fall damage. Hvis jeg først hopper på de her blocks her, så tager jeg ikke fall damage, når jeg lander. Og det kan jeg nemlig godt bruge til noget. Så hvis jeg gør sådan her, så hopper jeg op. Come on. Yes. Og så lander vi her. Ja. Og så kører jeg. Okay, der tager vi så for Der tager vi så for når vi falder ned uden okay. Hvordan dræber jeg den her uden selv at dø? Hvis jeg nu gør sådan her. Det virkede. Det virkede godt. Ah, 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 okay. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg har det lige nu. Hvis jeg nu gør sådan her. Come on. Come on. Yep. Ej, vi kom lige præcis op. Okay, det passer meget godt. Jeg er lidt bange for at faktisk at udlægge den der lige nu. Jeg har ikke så meget liv. Jeg har ikke så meget liv. Okay, vi kan godt. Nej. Tættere på. yep. Okay, den, her, den kan vi godt klare. Den her kan vi godt klare. Oh, okay, vi klar den næsten. Den der dernede, ikke? Den må vi kunne fange. Den må vi kunne fange. Er vi klar? Er vi klar? Og oh, hop! Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Vi har den. Okay, vi havde den næsten. Vi havde den næsten. Det var virkelig tæt på. Sådan der. Han går ned. Okay, vi skal kun have en mere. En mere, en mere. Kom nu. Yep. Skynd dig. Skynd dig sådan der. Og så ind til midten. Nej, vi de nåede det lige præcis ikke. Vi nåede det lige præcis. Yep. Nej, vi døde. Og sådan går det til når det åbenbart ikke er meningen, at jeg skal være en warden. Det lå lidt i kortene, der begyndte at komme lyn fra toppen. Vi dræbte næsten dragen. Men i hvert fald, så håber jeg virkelig noget video, hvis I gør. Må meget gerne smide like og subscribe til min kanal. Og så er der ikke andet at sige, inden vi ses i næste video. Hej.